spille længe. Tak for det. Hvor fanden er i orden? Ian, vi vinder 2-1 mod Kibæk. Ja. Hvad synes du om kampen i dag? Ja, altså jeg synes det bliver lige, jeg synes ofte det bliver lidt som så mange af de andre kampe, en rigtig rodet start. Vi kan ikke rigtig finde ud af om vi skal køre på de dybde bolde, eller om vi bare skal spille den rundt, som vi jo gerne vil. Vi synes bare ikke rigtig, jeg synes ikke vi får det til at fungere. Det gør så også at vi skifter lidt ud til starten med for at prøve noget andet. Men jeg synes vi får arbejdet os godt ind i kampen, hvilket vi faktisk gør i rigtig mange af vores kampe. Vi knokler den hjemme, og det er en fornøjelse. Ja, der går vel 30 sekunder så bag 1-0. Ja, det var ikke lige som regnet med, men det er igen det der med, at vi ikke er klar for start. Det kan ske, og jeg synes, vi klarer det faktisk fint nok. Vi får ændret nogle opstillinger, eller lidt på opstilling, og løser egentlig opgaverne ganske fint. Så der er ikke noget klager over, vil jeg sige. Så vil jeg gerne rose dig i dag, Ian. Fremover indhop du der på bakken der, og er det en ny position måske for dig? Ja, altså de har i hvert fald prøvet mig lidt af nede på forsvaren det sidste. Det er også derfor, jeg lige har tænkt, nu skal jeg lige se lidt mere skræmmende ud dernede med den nye Fritz. Så jeg synes, det er fint. Jeg kan godt løbe med dem dernede, så jeg tror også, det er det, de har set. Og så skal jeg bare lige vende mig til at holde hus den defensive del, og ikke bare løbe offensivt, så bliver fanget. Er der noget, vi kan fremhæve for dagens kamp? Altså, jeg synes helt klart, at vores keeper i dag, Nick, han holder os rigtig meget ind i kampen. De har nogle kæmpe store chancer til sidst, så han holder os helt klart ind i kampen. Så kæmpe cadeau der. Ja, han har lige en vanvittig redning her i overtiden. Ja, det må man sige. Det er godt nappet. Det er godt at se ham tilbage igen. Skal vi sige tillykke på sejren, og godt spil dig ind, Ian. Tak for det. Tak for det.